Der er lagt op til Fight Night på Den Glade Viking. Det er om lidt, når vi kigger ned til bartenderne i Sunny Beach. Husk nu, at der er et nyt afsnit af Grimm i morgenaften. Det er først 22.55, for der er også film i morgen. Will Smith og Tommy Lee Jones er Men in Black. Og som i aften starter filmen kl. 21. Det samme gælder jo et onsdag, hvor vi viser Bad Boys.